Ja, vi vil lave lidt her. Så vi har tænkt os at lave lidt graffiti. Lave graffiti på den der væggen her. Og vi skal lige se, om der er nogen. Ja, vi tjekker lige. Hey, der ligger ham. Der ligger en derovre. Hvem er det? Er det godt, sgu? Nej, ja, ham tager vi lige. Vi går hen til ham og smadrer ham. Ja, vi smadrer ham. Se, jeg har en sten her. Han tager en sten. Ja. Der ligger sgu. Jeg tror, det er sådan en dranker. Tror du det? Der ligger sgu. Hvor spændende. Så vi løber over til ham. Det er for svin. Der ligger sgu en og sov. Det er dumme svin, mand. Ja. Vågn op. Ja, jeg er vågen nu, ikke? Fuck, man. Vi lever sgu. Nej, vi lever lidt længere. Klokken er... Ja, det kan jeg ikke rigtig se, fordi mobilen, den er jo der. Den er 34 over 1. Okay. Vi er nu langt væk fra ham der. Jeg kigger lige. Du kom. Hej.